Hej, og velkommen til Torbens julekalender. Der bliver du godt nok overrasket. Det er video i dag. Måske har du fulgt med i alle 23 afsnit. Det er foregået via min Kia MP3-halløje. Men i dag synes jeg, at der skal være lidt mere farve på drengen. Så velkommen til Bokeraton. Det er den 24. december, og i aften skal vi have gaver. Det er fandme fedt. Og lige præcis det der med at få gaver, det er lidt der, hvor jeg sidder her. For jeg har faktisk en gave til dig. Den får du lov til at høre mere om lige om et øjeblik. Den gave, jeg har til dig, det er en brevkasse. Sjovt nok fandt jeg på navnet Torborgs brevkasse. Jeg ved det godt, jeg er en meget kreativ person. Og hele ideen med Torborgs brevkasse, det er, at du spørger mig om nogle ting, og dem svarer jeg på via video. Altså, du spørger per mail, og jeg svarer på video. Da der sikkert kommer mere end et spørgsmål en gang imellem, så bliver jeg selvfølgelig nødt til at vælge ud. Og mit kriterie er det et spændende spørgsmål? Er det noget, som jeg vil være god til at svare på, fordi jeg gider ikke svare på ting, som jeg ikke føler, jeg er særlig god til? Så nogle af de ting, som jeg vil synes er rigtig sjove at svare på, er god til at svare på, det kan være sådan noget omkring marketing og salg. Det kan være noget med udvikling af e-sites og mange andre forskellige ting. Men lad være med at kede mig med spørgsmål om økonomi, moms og skat, jura og alt den slags. Det er jeg faktisk ikke god til. Som du kvik nok at bemærke, så sidder jeg i en bil lige nu, og før der sad jeg i min jacuzzi. Ideen er, at jeg vil prøve at svare dig, når jeg føler mig allermest inspireret. Og det gør jeg sådan set, når jeg slapper af. Jeg slapper faktisk meget af i min jacuzzi, jeg slapper meget af i min bil, og der er også andre steder, jeg slapper af. Men bare roligt, du kommer ikke med på lokum, det lover jeg dig. Så sørg for, at komme med nogle spændende spørgsmål. Så skal jeg nok sørge for at komme med nogle spændende svar. Men tænker du måske, hvordan finder jeg egentlig Torborgs brevkasse? Og det er ikke særlig svært, fordi den er lavet på en Amino-blok, så den er nem at finde. Men URL'en, den finder du lige nede herunder. Det har jeg faktisk skrevet i teksten til dig, så det kan næsten ikke være nemmere. Så det glæder jeg mig til at begynde på, og jeg skal nok hurtigt lave det første afsnit. Nu tror du måske, jeg vil snyde dig for en lille pep-talk her den 24. december. Så tager du fejl, fordi jeg er en flink og rar fyr. Så den kommer her. Hej, hvor er det fedt at se dig. Som lovet, så skulle du have den sidste pep-talk her på året. Og den får du så nu. Den udfordring, vi står foran i det nye år, den kender du bedst selv. Det går af helvede til i hele verden. Og modsat mange andre, så tror jeg faktisk ikke, det overstås her lige med det samme. Jeg tror, vi kommer til at se 3, 4, 5, 6 år i rigtig stor krise, måske endda længere. Jeg ved godt, der er rigtig mange mennesker, der siger, at huspriserne stabiliserer sig, tingene kører opad osv. Men jeg tror simpelthen ikke på det. Jeg er overbevist om, at vi står foran en meget større krise, end de fleste går og tænker på. Så en af de ting, som vi som iværksætter skal ruste os til, det er, at det kommer til at gå i helvede til med samfundet. Og det lyder som om, at det ikke er nogen pep-talk der, men det er det rent faktisk. Fordi folk skal stadigvæk leve, de skal have noget at spise, de skal stadig underholdes, de skal stadig på ferie, de skal have en hel masse ting. Folk vil stadigvæk bruge rigtig mange penge. De vil bare bruge penge på andre ting, og på en anden måde end den, vi er vant til. Det er rigtig, rigtig rige segment. Altså de der Abramovich-russerens højde der med milliarder osv., de vil jo stadigvæk spise kaviar, købe Rolls Royce og alt muligt andet. Og det vil sige super, super, super high-end produkter. Altså mobiltelefoner med juveler på osv., som sælges for et meget højt beløb til meget velhavende mennesker, til Paris Hilton og alle de andre. Det vil stadigvæk køre helt fantastisk. Men man skal bare sørge for ikke at ligge i det segment, hvor middelklassen prøver at sukke om. Det er derfor, at BO har så store problemer i dag. BO kan enhver rigmand jo købe for de småpenge, det nu er for dem. Men BO er jo noget, som ikke fattige, men middelklassen sukker op efter og køber. Hvorfor skulle man købe et fjernsyn til 80.000? Ja, det er da pænt bevares, men det er sgu ikke pænt for 80.000. Undskyld, jeg siger det. Det signalerer bare, at jeg har kasse. Abramovich, Paris Hilton vil da gerne have lidt BO, men de signalerer deres rigdom på en anden måde. De signalerer det ved at købe løsjagter, bade i guld eller et eller andet andet. Så mange af de produkter, som B&O for eksempel smykker i den lidt højere klasse,
biler i den lidt dyre ende, det vil sige Porsche Boxster, og den slags der, som de rigtig rige ikke gider af. Hvad fanden gider han Boxster, hvis man er mange milliardær? Det er familien Danmark, der er kommet lidt op af Maslows behovspyramide, de rigtig gerne vil have. Den slags produkter får det super, super svært, fordi problemet er, de mennesker, der før sokkede op efter og købte den slags på den friværdi, de havde opbygget deres hus, jamen de har bare ikke pengene længere. Så det segment skal man bare ikke ligge i. Så det der snop-effekt, der ligger lige over, hvad folk normalt har råd til, det får sådan en på bæret. Men hvad er det så for nogle ting, man kan tjene penge på det nye år? Man skal huske på, at når der går dårligt i samfund, så er underholdning faktisk en del, som betyder rigtig meget for folk. Der er ingen tvivl om, at folk vil forbruge uanede mængder af computerspil. De vil gå i biografen, de vil lege videoer. Altså alle former for underholdning, som ikke koster alverden. Noget af det, vi ser, der bliver ramt i øjeblikket i USA, det er Disney World. Og hvorfor bliver Disney World ramt? Fordi det er rigtig dyrt. En typisk familie, der tager til Disney World her i Florida, altså der bor i Florida, det koster snildt 1.500 kroner per person at komme ind og spise og med transport og det hele. Det er rigtig mange penge. Men man kan gå i biografen for 7-8 dollar. Det kan en almindelig amerikansk familie godt finde ud af. Så man skal passe på med, at de der lidt eventyrrejser, for eksempel hvor folk skal en tur til Afrika og realisere sig selv til 30.000, jeg tror, de får en ordentlig en på hatten. Men afbudsrejser til Kreta, billigere rejser rundt omkring, som stadigvæk har en god værdi for folk, det er det, der vil sælge. Så med andre ord, der hvor der ligger forretning i dag, det er alle de steder, hvor at familien Danmark stadig kan være med, hvor der er good value for money, noget der er sjovt, spændende, noget der kan dulme smerten over, at vi nu ikke længere kan købe BRO og Mercedes osv. osv. Så med andre ord, som iværksætter, er der rigtig mange spændende ting. Og du skal huske en ting, som iværksætter også, det er, at det kan godt være, at din vækst går i stå, det kan godt være, at du går under, men overlever du de næste 3, 4, 5 år, så er der masser af dine konkurrenter, der er gået på røven. Og det vil altså sige, når samfundet kører op igen, så vil du være den, der er i live, hvis du er i live selvfølgelig. Og det er det, det handler om. Så lad være med at deprimere dig, når du ser salgstallene gå ned. Skær din forretning til. Spar på de mere ekstravagante steder. Trim dig lidt. Fyr på ansatte, hvis det er nødvendigt. Sørg for, at omkostningerne er i skak. Holdt ordentligt i skak. Og så kig på, hvordan du kan omlægge noget i din forretning, så du møder nogle af de her underholdningsbehov, eller behov for folk skal stadigvæk spise, de skal stadigvæk på hotel, de skal stadig en hel masse forskellige, men de køber måske ikke den der nye Mercedes. Slutligt, så vil jeg sige, at husk med iværksætter også. Jeg møder så mange iværksætter, der tror, at de kan lige lave en webshop, de kan lige det ene eller det andet eller det tredje, og så løber det rundt efter et halvt til et helt år. Så er der ingenting, der fungerer. Hvis du er nystartet iværksætter og skal til at starte, så husk på, typisk tager minimum 3 år, før en forretning i realiteten rigtig giver overskud. Og det vil sige, hvis du står efter et år og tænker, hold kæft, det her, det kører sgu ikke særlig godt, så lad være med at tage imod, fordi det kan ikke køre godt efter et år. Det er kun 1 ud af 1.000. Det 2-3-4 år, før den løb fornuftigt rundt. Spamfarter 2-3-4 år, før det løb fornuftigt rundt. Selv jeg, der har så meget erfaring med at starte virksomheder op, det tager 3-4 år. Amino har været en forretning det sidste år til halvandet. Jeg smider stadigvæk penge i fra tid til anden. Og det gør jeg måske ikke mere til næste år. Det kan jeg måske balancere den. Så er Amino, lad os så sige, kommercielt 2 år gammel. Selvom sitet faktisk har eksisteret 5 år på det tidspunkt. Og jeg forventer faktisk først, at det løber rigtig rundt om cirka 2 år, altså hvor man kan se, at nu begynder jeg at skulle kunne leve af det og tjene nogle penge på det osv. Så have det lange, lange sigt. Nå, nok om alt det. Jeg vil ønske dig, have nu en fantastisk juleaften. Det er en pragtfuld aften. Hyg dig med dine venner, hyg dig med din familie. Vær positiv og glad og optimistisk. Husk alt det gode, du gør for folk. Det vil vende tilbage, både i kroner og øre, men ikke mindst i en dejlig varme inde i hjertet. Og tusind tak, fordi at du fulgte med her i Torborgs julekalender. Forhåbentlig har du set alle 24 afsnit. Ellers så har du i hvert fald lidt arbejde at lave i aften. Ah, du kan jo også godt vente til i morgen. Så have et fantastisk nytår. Fyr den af med din forretning. Hvis du er en af dem, der overlever om 2-3 år, så vil jeg garantere dig, at du er en af dem, der kommer til at tjene rigtig mange penge og få det super sjovt i fremtiden. Held og lykke, og fyr den så for fanden af.